Ja, vi gør, vi når lige op til dem. Og det er fedt. Vi har ikke nået det, hvis vi skulle rundt om. Hvor er det fedt. Hvor er det fedt. Hvor er det fedt. Uniformer, håndhæver, lover ordre. Men hvis ingen kigger, lad mig de så lidt nye regler. Der hvad de skal sige og hvordan de skal til sig. Hvem så der er så kærlig, hvis nogen der står og filmer. Længe levende billeder, der er YouTube, der viser hvorfor vi kalder jer for psykopater og racister. Alle ser hvordan I bruger jeres gas og flimter. Men dem der rører de fødder, kan sgu slå jer. Hurtigere, men der ved jeg klogere end dem. Jeg ved hvad politiet kommer, så de finder ingenting. Jeg er hurtigere, men jeg ved jeg klogere end dem. Jeg sætter ild i min joint, før de tjekker mine ting. Hurtigere, men jeg ved jeg klogere end dem. Jeg ved hvad politiet kommer, så de finder ingenting. Hurtigere, men jeg ved jeg klogere end Fix her. For om det er North Face jakke eller Alice outfit, de ved på forhånd allerede, hvem I har tænkt jer at tjekke. 2.000 i afgift for Win Deluxe. Men jeg ved godt, at I kan aldrig skræmme mig væk fra min team. Så jeg skrev, så kan jeg fire mine fede for. Jeg ved godt, at jeg bliver altid ved. Prøv at se en dag i den der gode kostyme derovre. Ikke noget, men kun en masse ballade. Vil hele tiden at rende rundt ud på fristad. Hurtigt andre, men jeg ved, jeg er klogere end dem. Jeg ved, hvad politiet kommer, så der. Tænk, jeg skal lige hurtigt sige, at I skal ikke tro, at det går helt koldt. Det er fordi, der er rødpause. Hurtigt andre, men jeg ved,